Jamen, hej og velkommen til Svendborg Camping Center. I dag vil jeg lige vise jer den her fine nye, næsten nye autocamper, vi har fået fra 2022 med 19.600 km på kilometertælleren, så den er jo næsten som ny. Den hedder Giotto Line. Den er bygget på en Citroën. Den har 140 hest. Så her om bagved, der har den cykelstativ til 2 cykler. Der er en rigtig fin garage her, som ejer har lavet lidt om på, så der står lige så pænt med bord og stol, som følger med. Der er sådan en smart anordning her, så man kan lave en ekstra opredning indenfor. Og toiletkassen har vi her, og her er der plads til gaslasterne. Men lad os gå ind for at kigge. Kom med for. Så er vi jo kommet ind for i den her fine Giotto Line. Og den er jo bygget på en Citroën. Og vi har 6 gear. Vi har fartpilot. Og vi har bakkamera og radio. Sæderne kan som sagt rejse rundt. Så har vi sædegruppen her. Og en ekstra her. Og så kan man lige lave sådan en lille smart ting her. Så vi lige kan køre det ud her. Sådan der. Og når vi skal det ned, trækker vi lige lidt ud her. Kører den ind her. Sådan her. Vi har heroppe til højre, der har vi køkken. Og vi har 2 gasblus, ligesom vi kender det i de fleste. På den anden side, der har vi stort køle-fryseskab med separat fryser. Og bilen er udstyret med kombivarme på gas. Vi har myggenætsdør. Vi skal lige huske, at bilen har kun kørt 19.600 km, så den er jo næsten ligesom ny. Heroppe bagved, der har vi jo en dejlig stor Queen's bed. Og så er der lige en smart detalje her, men lige kan lukke op her. Ja. Så har vi 3 store opmagasineringsrum. Hvis vi flytter her, så har vi en inverter, 1500 watts inverter. Så vi kan trække noget 230 volt ud af stikkontakterne. Sådan her. På den ene side her, der har vi toilet. Og på modsatte side der har vi brugskabinen. Vi går ned igen. Vores sædegruppen her, der har vi en hæve-sænkeseng, som vi lige kan køre ned her. Vi skal ikke flytte nogen ting for at få den til at køre ned. Vi skal bare dreje nøglen. Så medfølger der en stige, så man kan komme op. Det er det til at ligge fra vinduerne, når vi skal i frontvinduerne. Men jeg synes, I skal komme tur til Svendborg Camping Center. Jeg glæder mig til at vise den. Ha' en dejlig dag. Hej.